Hej, velkommen. Mit navn er Holst, og velkommen til den her vlog. Det her, det er min afslutningsfest, og den synes jeg selvfølgelig, at jeg vil dele med jer. Jeg er lige blevet vækket af min ven, der hedder Mathias Moritz. Jeg er også kendt som Manse, hvis I har set Dani Amdis vlog. Og han henter mig her, og vi skal faktisk hen og finde nogle blomster, inden at vi skal hen til dimensionen. Jeg har købt nogle gaver sammen med mine klassekammerater til lærerne. Og jeg håber selvfølgelig, at de bliver rigtig glade. De ved ikke noget om det. Måske den ene lærer ved noget, men jeg har sagt til ham, at man skal være meget, meget sådan omkring det. Men jeg har faktisk ikke tid til at vlogge så meget mere. Så har jeg fået gjort mig færdig. Jeg har taget en skjorte på, og så har jeg fået sat mit hår sådan nogenlunde. Det er ikke så godt. Nu venter jeg bare på, at de andre de kommer og henter mig. Og så skal vi så ud og finde nogle blomster, og så skal vi hen på skolen. Så det bliver sjovt. Jo, tak. Hej, hej. Hej. Så er jeg kommet i bilen sammen med Sandy og med Mathias Manta. Hvad så, Manta? Jeg kan ikke kigge. Jo, du kan da. Se. Nå, han kan ikke. Nå, jamen jeg kan se ham i bagspejlet, tror jeg. Nu er vi på vej ud og finde nogle blomster, og så skal vi på skolen. Og der er god tid. Og jeg tror ikke, at de har noget imod, at vi kommer 5 minutter for sent, hvis vi gør det. Men vi vil i hvert fald prøve at se, om vi ikke kan nå det hele. Ses lidt senere. Så har vi fået købt blomster, og de ser sådan her ud. Nu må vi tage din. Nu. Så du ikke kan styre dig til. Jeg kommer ikke til at dabbe, jeg har sagt det til dig. Bare vent, når han får sit blå, så dabber han. Never gonna fucking dabbe. Nå ja. Kom Anna. I dag er det vores sidste dag. Det er en tørmod i dag, det er en trist dag, men det er også en god dag. Og vi ved, hvorfor det bliver en god dag. Det er det, jeg skal se højst! Hvad er det, skal jeg gøre med det? Hvad vil du have, jeg gør? Så hjælper du dem, ikke? Så har vi lige evalueret alting. Hey, der buller. Nej, hvad så? Ikke så meget. Er det gået godt? Stil og roligt, vi har lige evalueret. Godt. Nu skal vi se film om lidt, og så skal vi have beviser. Oh, ja, lad os nu se, om vi får nogle beviser. Ja, det er jo det. Det er jo lige det. Stop med Mikkel! Ja. Sidste gang. Ja, det magter jeg ikke mere. Nå, vi har lige evalueret, og så om lidt, så skal vi se film, og så skal vi have vores diplomer. Yay! Yay! Yeah! Hvad det er? Så vi har vi vil gerne sige tak for den her gang. Det har været super fedt at møde både dig og alle jer andre. Så fedt. Tak for den her gang. Vi ses nok aldrig mere. Aldrig mere. Sluk. Thank you.
I er sådan nogle fantastiske lærer. Tusind tak. Jeg har faktisk sørget for, at der var en blomst her der. Lidt speciel chokolade. Og en flaske rødvin. Nu når det er mig. Ja, ja. Den er fra begge klasserne. Jamen, altså. Og tusind tak, fordi at vi måtte have jer som lærer. Kan jeg nok tage det? Lad os se, hvad vi har fået i standpunktkarakter. Det her det er jo sådan unboxing, første kick-agtig noget. Ej! 0-2. Han har fået 10. Har du fået 10? Han har fået 10 i standpunkt. Oh, wait! Hvad har du fået 12 i? Jeg har fået 12 dansk. What the fuck? Woo! Det er sgu da fucking godt. Og bestået i... 4 i engelsk. Jamen, det vidste jeg godt i forvejen. Det er skide godt. Fuck, var det godt! Det er skide godt. Woo! Fedt! Tak! Nå, men nu når vi har fået ordnet alle de her ting med at give gaver ud og sagt farvel til alle mennesker, så skal vi hjem af, og så skal jeg gøre mig klar til fest i aften. Så det bliver rigtig fedt. Party! Sammen! Og, og i aften, der fyrer vi en max af. Yeah! Så kom på sjus, hvis der. Så er jeg tilbage på skolehjemsværelset, og det der sker nu, det er, at jeg skal have ryddet op, og jeg skal lige skifte tøj, så jeg kan rydde op. Og så skal jeg lige have fikset mit nøglekort hertil, fordi jeg er jo blevet forlænget en ekstra dag for at kunne tage i byen. Men problemet er, at det nøglekort, det virker ikke, så det skal jeg lige have fikset. Så skal jeg lige have klædt om, og så må vi jo se, hvad der sker. Hej alle sammen, så har jeg været i bad, jeg har fået skjort på, jeg skal lige have jakke på, den anden jakke på, og så er jeg faktisk på vej i byen. Men tak fordi I så med. Husk at lige like, hvis I kunne lide videoen. Ellers så giv den et dislike, men husk at kommentere ned i kommentarfeltet, hvorfor I ikke kunne lide den. Ellers så husk at abonnere på min kanal. Mit navn er Holst, og vi ses. Nu skal jeg...